man har det i. Men jeg tror, at landbruget virkelig er blevet tabt imellem de to stole. Og det her Landbrug og Fødevare ikke kunne lukke, fordi de har også været lidt splittet på det her. Og det synes jeg egentlig er en konstruktion, der har været lidt speciel. Og hvis man får almindelige folk til at forstå det her, så tror jeg, hvis man, fordi mange kommuner er begyndt at finansiere deres økonomi ved ejendomsskatter. Jeg tror, at det, der sker med landbruget nu, det svarer til, at ejendomsskatterne på alle huse i Danmark blev femdoblet. Hvad det vil betyde for værdien af hus og for huslejer og en hel masse andre ting. Og det er virkelig det, der sker nu. Det er sådan et eksempel, man kunne bruge til at få resten af befolkningen til at forstå det. Det er en slags ekspropriering, der sker her bagvejen. Retsforbundet, de afgik ved døden i 61, så vidt jeg husker, men i virkeligheden er Retsforbundets principper, der går igen her. Med hensyn til model og finansiering af de nødlidende, der har jeg arbejdet med nogle modeller med storlandbrug. Det her, det ender med, at landbruget glider over i nogle aktieselskabsformer, relativt store. Det er den eneste måde, det kan være, det vil sige, at hvis man skal have de der finansieringsmodeller, der skal køre rationelt, så bliver det store landbrug ejet af pensionskasser. Det kan der godt nok. Men selvejet, det ryger. AP, de er jo inde med 5,1%. Du glemmer lige, at de også vil have 80% af stigningen i jordværdien. Og det vil så sige, at der bliver jo ingenting til fæstebunden tilbage. Og jeg er sikker på, at når det her det spreder sig med, hvor jorden vil falde i pris, så løber pensionskasserne skrigende væk igen. Der er kun én måde at finansiere de nødlidende landbrug på. Det er, at alle dem, der har mere til gode i landbrugene, end der skyldes, de konverterer det til nogle slags junk-aktier. Og så på den måde kan landmanden købe sig tilbage igen af det, han er ude af. Det er den eneste måde, jeg arbejder rigtig meget med det her. Her er jeg økonomen, Fritzner. Der er du landmanden. Jeg er ked af at sige. Jeg ved godt, at i virkeligheden, så sker nu er jeg lidt ond. I virkeligheden, og nu kommer jeg med en af mine yndlingsting. Min kone læser til læge. Og en gang imellem, så er der nogen, der rækker en arm op, der siger, der er en læge til stede. Og så drøner de hen og laver lidt hjertemassage og siger, at han er død, og hvad ved jeg. Men, og nu kommer jeg, nu er jeg ond. I landmænd, I har taget stilling til swap. I har taget stilling til schweizerfranc. I har taget stilling til, hvad jeg skal dyrke næste år. I har taget stilling til salgstidspunkter på jeres afgrøder. I har taget stilling til langsigtede investeringer, hvad I skal have dyrehold på. Uden at have en bønneforstand på det. I er bare gået i takt med hinanden, når I har gjort det. Fordi hvis der bare var tilpas mange, der synes det, af en eller anden mærkelig årsag, så synes man, at mit erhverv er et, som I alle sammen kan. Og det er ulempen ved at være en dygtig økonom, for det anser jeg mig for at være. Jeg har brugt hele livet på at kunne de her ting. Og så spørger jeg, laver I jeres egne tænder? Selvfølgelig gør I ikke det. Hvorfor førn tager I så ikke ordentligt råd på de større økonomiske beslutninger, I skal træffe, i stedet for at sidde og lave det selv eller sammen med vennerne? Der har I lavet en fejl, og der har I tabt milliarder. Det var ondt. Og den hører du også til, ligesom alle de andre. Ja, det her det er nok et spørgsmål til bestyrelsen af bæredygtig landbrug. Hvorfor bliver vi ved med at være i forsvarsposition, når vi snakker om det her gødning? Altså det her kvælstof, det hænger meget ligesom mig ud af halsen, som det nok gør på Flemming. Men hvorfor ikke gå i offensiv og så sige til myndighederne, jamen kom nu med de beviser på, at nitrat er skadelig for miljøet. Vi kan ikke blive straffet for at spille dum eller være dumme. Vi forstår jo ikke, at nitrat det skal være, at det er farligt for miljøet. Alle vores egne undersøgelser siger, at det er gavnligt. Det ved vi snart alle sammen. I min verden, der er nitrat, det der kommer ud af drænrørene, det er altså et iltningsmiddel. For hver tons kvælstof, der er nitrat, der er der 3,4 tons ilt. Nitrat kan vi ikke få for meget af. Så altså, vi skal vende bolden om, og så skal vi spille, kampen over på fjendens banehalvdel. Vi kan ikke holde til at blive ved at have selvmedlidenhed i den her sammenhæng. Har I tænkt jer at fortsætte bare med at lave retssager? Jeg mener, det er håbløst. Mine erfaringer med retsvæsenet i Danmark, det er mit valgsprog. Kun en tåbe frygter ikke de danske domstole. Så det skal I lægge jer på ørerne. Det er håbløst. Men vi skal have kampen over på modstanderens banehalvdel.
Og så kom nu med de beviser på, at det er skadeligt. Det er det jo ikke. Det vil jeg gerne svare på med det samme. Det har vi sagt nu i 4 år, men vi er altså nødt til at have noget opbakning til det, og det har vi jo fået med vores medlemmer. Nu skal vi så også have resten af vores kollegaer til at sige det, og det glæder mig jo, at jeg så det i aftes i fjernsyn, at der er en anden stor organisation, der nu siger det samme, for Producentforeningen siger det. Så nu må vi jo så, der er der noget, vi er enige om, og så siger vi, nu vil vi ikke finde os i det mere. Der er et spørgsmål her, og der er et spørgsmål der. Jeg vil gerne sige tak for et godt indlæg. Du søgte om, hvor meget det har kostet dansk landbrug. Men det er vel kommet frem de sidste, at det har kostet landbrug sten til det dobbelte de sidste 10 år, fra 175 milliarder til 350-60 milliarder. Så det har det kostet dansk landbrug. En anden ting, når jeg er så gammel, er i 80'erne, når i LR80, og der blev der udstedt nogle grønne obligationer, som der begyndte at arbejde lidt igen. Var det ikke en mulighed, at der blev arbejdet på at få sådan nogen frem, hvor staten gik ind og kautionerede? Og nu har vi Hans Christian Schmidt, han har jo selv siddet i en regering i 8-9 år, eller meget det var, som har faktisk været med til at forgælde dansk landbrug. Var det ikke noget, du gik hjem og arbejdede for at få sådan nogle ting igen? Tak. Det kan Schmidt svare på bagefter, men min personlige holdning er, at jeg skal ikke have mere gæld, jeg skal have mere indtjening. Her, Thomas Kjær. Thomas. Gerne den. Nej, så er der ikke mere batteri. Vi skal have den der, Flemming. Der er ikke mere svar. Der får den. Ja, jeg skal også hjælpe alle. Jeg er så synd for det, Flemming. Lige nøjagtigt, Flemming. Min optik er, gælden har du selv slæbt til os. Vi skal have mulighed for at tjene nogle penge, så er det ingen problem. Og hvis ellers vi kommer derhen, hvor vi får lige rammevilkår igen, så er jeg ikke i tvivl om, at der er mange af os herinde, der har lyst til at udvide igen. Lige nu, hvor jeg indrømme, der har jeg bestemt ikke lyst til at udvide, nærmere afvikle. Og det er Landbrug Fødevarer en stor del af skylden i, efter min overbevisning. Og jeg var også en af de dumme mennesker, der meldte sig ud i går. Det vil jeg gerne opfordre alle til. Men vi skal også være ordentlige og melde os ind igen, så snart der sker en ændring. Vi har brug for Landbrug Fødevarer, vi har brug for et fælles talerør. Men på den måde, det kører i dag, har vi ikke brug for dem. Men lige så snart de ændrer, så skal vi melde os ind igen og få lavet en god organisation der. Og det samme med Landbrug Fødevarer og Skype og alt det her, det skal vi have, som vores glimrende indlægsholder fortalte om. Altså Skype, det er jo sådan en cirkel, hvor det hele kører rundt. Der kommer nogle enkelte tal nu en gang imellem, som vi ikke kan bruge til noget. Og ellers kører det bare rundt, der indeholder sig beskæftiget. Vi bliver nødt til at skal have lagt det nogenlunde ned, og så have genopbygget det på en måde, hvor vi får troen tilbage. Så har vi en eller to folketingspolitikere. Jeg kunne meget, meget godt tænke dem at høre dem svare, eller ikke svares. Fortæl, hvad de oplever i dag. Ikke med politikere fnider. Hvad har de oplevet i dag? Hvordan får vi det her ind på gården? Hvad er der gået galt? Er I enige eller uenige? Ikke bakke os op, hvis I ikke mener det. Hvis I mener, at bakke os op, men det gør I også i morgen i fjernsyn, når I kommer ind. Ellers så er ingen grund til at bakke os op. Tak. Og et øjeblik, Hans Christian, når jeg alligevel kommer tilbage, så kommer jeg til at tabe mig. Poul Black Bøjer er vores frontløber i randzonesagen, som skal for den 11. og 12. december i Holstebro, og der skal vi have traktorer ud til jeres orientering. Værsgo, Poul. Ja, det vil jeg overhovedet ikke sige noget om, andet end jeg er helt sikker på, at vi vinder. Men to ting, jeg vil gerne opfordre til, og det mener faktisk stort set alle på talerstolen i dag har været enige om, det er, at nu er vi nødt til at have en pause. Hvis vi skal løse et problem, så skal vi først have defineret et problem. Det tror jeg, det er helt normal ledelse i enhver virksomhed. Hvis vi skal bruge kræfter på at løse et problem, så starter vi lige med at definere det. Så bæredygtig landbrug, hold endelig fast i det, inden vi går ind i en indviklet diskussion om retentionskort til 600-800 millioner kroner, eller hvad ved jeg. Det er bare fortalt sig noget, som måske slet ikke eksisterer. Så vil jeg
nu har man jo været over i Fritzner, men jeg er jo nødt til at sige, at hans sidste indslag, det er jo nødt til at tage afstand fra. Hvis det er sådan, at han vil markedsføre det, så markedsfører han også Landbrug og Fødevares død. Fordi at det er der ingen landmænd overhovedet, der giver opbakning til. Jeg hørte ligesom Fritzner sige, hvis nu det er, at vi kan få konverteret vores gæld, sådan at vi kan afvikle det over de næste 50 år og blive hængende i gabestokken, så kan vi måske være med til de der retentionskort. Lad os nu, ligesom Flemming siger, få lov til at tjene nogle penge, sådan at vi kan betale vores gæld, så lad os komme af med alle de der særbyrder. Hold fast i de to ting, bæredygtig landbrug, så var det ikke ret længe inden, der er kun én landbrugsorganisation i Danmark. Lars Laursen, studerende på Byhavn. Det er til Troels. Vi var over i Nykredit, og så vi nogle beregninger på, at de regnede på, hvis renten steg med 1%, så ville dansk landbrug miste 2,2 milliarder i indtjening. Og det frygter jeg en del for, at der er mange, der vil knække døden med. Jeg ved ikke, om du har set de beregninger, om du har noget til det. Det er jo ikke klart, at vi er unaturligt lave renter nu, og det har været med til at udskyde de store problemstillinger på den overforgældede del af landets landbrug. Men med hensyn til 1%, så er det en relativt simpel beregning, hvor mange lån der er ude, og hvad det betyder med 1%. Men hvis der ryger 2,1 milliarder, og vi ganger det med 30, så er det jo 60 milliarder i egenkapital, der ryger på den måde. Så hele tiden den beregning på, hvor sårbart dansk landbrug er blevet, det er der ingen tvivl om, at Nykredit, som ingen har, og Nykredit er en af dem, der har en del penge ude i landbruget, men de er slet ikke dem, der er mest eksponeret. Det er jo selvfølgelig det, jeg lærer, og så nogle af de store banker i landbrugslandet. Jeg vil tro, uden at jeg ved det, nok at Vestjyske Bank nok er dem, der er mest tryg på med hensyn til det her. Jeg kunne nævne andre navne, det der er værd med. Hans Christian Schmidt, du blev opfordret. Værsgo. Tak for det, og først tak for invitationen til at komme i dag. Jeg vil starte med, der var 2 spørgsmål til mig. Det ene var, hvilket indtryk det har gjort på mig. Foreløbig så har jeg da i hvert fald udsat min togrejse hjem til København fra kl. 17 til kl. 19, og den når jeg heller ikke, kan jeg se. Så jamen, det har da gjort indtryk på mig helt sikkert. Det skal jeg nok komme ind på lige om et øjeblik. Jeg vil godt sige, at jeg vil ikke holde nogen politisk tal, fordi når man har været minister eller gruppeformand i de 10 år, vi sad med magten, så vil jeg ikke forsøge at bortforklare, at vi er en del af det sådan. Så lad det være der. Til gengæld synes jeg også, at man skal sørge for at altid tilgive hinanden på den måde, at man har lov til også at blive klogere på nogle ting. Og jeg vil sige, uden at jeg vil nu rode mig ud i en debat med embedsfolk, er bare nødt til at sige, at at fortælle en historie, der går på, og jeg har selv været minister i 7 år, at det foregår på den måde, at først så går politikere ind som biokemikere og sådan noget, og så undersøger de det hele, og bagefter kommer de hen og fortæller embedsfolkene, hvordan det skal være. Det er altså at virkelig stramme linjeføringen her. Altså det er jo sådan, man har en masse mennesker ansat, og vi stoler selvfølgelig på, at når de kommer og fortæller os, hvordan man skal forstå EU-direktiv, eller hvordan man skal læse noget biologisk ud i vandløb, at så er det selvfølgelig også det, vi kan stole på. Jeg vil ikke sige, om vi ikke skulle have stolt på det, men det har da gjort mig så stort indtryk, at en pesticidekspert, som jeg ved i Miljøstyrelsen, har været ude at sige, at vi har fiflet med tallene hele tiden. Så nu har jeg kaldt miljøministeren i samrådet her, så må vi se, hvad hun siger den 27. november, fordi det undrer mig, at nogen vil stå frem og sige det. Og jeg siger ikke, at der er andre, der har gjort det. Jeg siger bare, at det er kompliceret. Og det er også det, som vi har hørt i dag. Og derfor vil jeg bare opfordre til, at vi holder op med at diskutere alle de der ting, vi ikke kan gøre noget ved. Eller i hvert fald er svært ved at gøre noget ved. Og det er med afgifter og lønomkostninger og sådan noget. Altså jeg siger bare, det har man talt om i jeg ved ikke hvor mange år. Men jeg er blevet påvirket meget i dag, og også af de møder, vi har haft samtidig om søndagen, hvor det er gået ud på, at vi skal have mere kvælstof. Så jeg vil kun holde mig til én ting, fordi at jeg tror på, at hvis man skal forsøge at få noget igennem her i verden, så skal man holde det meget simpelt. Så det jeg synes, vi skal bruge kræfterne på, og som jeg også vil rejse, når vi kommer hjem til Folketinget igen, det er, at vi skal prøve at gøre det som Troels. Jeg har faktisk rost dig allerede. Nu ved jeg, hvor han er henne. Nå, men jeg er glad ved at have ham bag ved mig. Det kan jeg godt gå hen og være godt. Men jeg er bare nødt til at sige, at jeg tror faktisk, at han sagde
blandt mange andre, noget af det allervigtigste i dag, nemlig, vi er nødt til at lave hele systemet om. Altså jeg er bare nødt til at sige, at det er hele grundelementerne, vi skal have bygget om. Vi skal have nogle helt andre mennesker ind og kigge på det her, fordi ellers hjælper det ikke noget. Vi får bare nogle nye biologer, sikkert nogen, der mener det er godt, og hvad ved jeg. Men vi er nødt til at have økonomer ind og sidde og kigge på sådan noget, altså i Miljøministeriet og i Fødevareministeriet. Hvis ikke vi får dem ind og sidde og kigge på det her, så kan jeg næsten regne ud, hvad vi får fortalt næste gang. Altså, så derfor er jeg bare nødt til at sige, at vi tager din idé, hvor du er nærhenne, og hvor skulle det dog glæde mig, hvis du selv kom til at sidde med det. Men altså, jo mest fordi jeg tror, du har en meget stor indsigt, efter jeg sidder og lytter til dig i dag. Så det jeg bare vil sige i dag, uden at give løfte, men man kan godt give løfte om, at man vil bruge sin energi på det, det er, at vi bør samles inden et valg. Inden et valg, efter et valg, så ved jeg, hvad der sker alle mulige steder, det vil jeg undlade at kommentere på. Men inden et valg skulle vi gerne kunne samles, dem der nu har en interesse i det, og sige, at vi er nødt til at sørge for, at bagefter, der indfører vi sammen, at man må have lov at bruge mere kvælstof. Fordi jeg kan jo se, at de argumenter, vi har hørt mange gange, de er jo blevet skødt noget så synderligt sammen i dag her. Og det er jo mange, der har en del af enten skylden eller æren for, så lad det ligge. Men hvis vi kunne se fremad, og så sørge for, at dansk landbrug i lighed med svensker og tyskere kunne få lov at få samme konkurrencevilkår, også når det gælder kvælstof, så tror jeg, at med jeres dygtighed, så kan I selv løse en stor del af problemerne, og det vil sikkert også være godt for os. Det der med statslån og alt sådan noget, jamen jeg ved ikke, hvad det ender med, og jeg skal ikke kloge mig i dag, men jeg tror bare ikke, det er der, man skal starte debatten. Det er jo bedre med at starte og give nogle forhold, hvor man kan tjene nogle flere penge. Så også tak for, at jeg er blevet inspireret, ikke kun i dag, også for andre lejligheder. Nu skal I gå og skjule, at I jo har været ude om jer længe, men altså, tak for det. Ja, jeg har sagt, at det, der kan hjælpe øjeblikkeligt på vores økonomi, og det er også sagt de rigtige steder, blandt andet om søndagen, det er gødning. Der ligger en 5-7 milliarder. Det er den nemmeste måde i første omgang. Derefter må vi se på de andre ting. Vi skal til lige at stoppe, fordi ellers bliver det for langtrukket, men der er en herre her, der har en absolut nødvendig bemærkning. Værsgo. Ja, det er jo relativt. Jeg synes, det er meget fint, at der er politikere til stede i dag. Jeg synes, det er meget fint, at der er repræsentanter på Landbrug og Fødevare, og jeg synes også, det har været sådan, at vi kunne holde ud og høre på det, vi har sagt, hvad jeg ser. Jeg kan ikke lade være at sige til Hans Christian Schmidt, jeg synes måske argumentationen fra din side er lidt letkøbt. Vi har siddet med en regeringsmagt i mange år, og jeg tror, når historien om 20, 40, 50 år bliver skrevet, så vil man sige, at det var måske den bedste højkonjunktur, man har haft inden for 100 år. Og I har misbrugt jeres muligheder for at ændre nogle af de fundamentale forhold, som landbruget bøvler med i dag. I har misbrugt de muligheder ud over enhver beskrivelse. Det var en kommentar. Jeg vil også gerne sige til Poul Pritzner, at jeg har den opfattelse, at vi kan ikke undvære Landbrug og Fødevare endnu. Og vi sidder så også nogen her, som er medlem begge steder. Og jeg kan kun opfordre til, at de, der er medlemmer begge steder, lægger størst muligt pres på Landbrug og Fødevare, fordi de har faktisk også sovet ganske alvorligt i timen. Jeg vil ønske, at der bliver lidt mere konsensus i de krav og de ting, man vil sætte frem, og som forhåbentlig kommer frem nu. Landbrug, eller bæredygtig landbrug, har jo forberedt den politiske diskussion, så jeg tror egentlig, at resten af befolkningen godt kan være ude og høre på os nu. Jeg vil gerne nævne et par eksempler, som jeg synes er rystende, vi ikke hører fra Landbrug og Fødevare. Nu har vi så hørt lidt om, hvor lukket tingene er. Hvorfor er der ingen, der taler om ejendomsskatter? Hvorfor er der ingen, der taler om afgifter på hjælpestoffer? Her tænker jeg for eksempel på kemi, jeg tænker på energiafgifter. Det er jo rystende, at vi sidder i et erhverv, der er ved at blive kvalt på grund af manglende indtjening, og så har vi pålagt nogle afgifter, som staten kunne fjerne i løbet af 3 måneder. Tak. Det vil Schmidt have et kvart sekund på. Et kvart sekund. Jeg vil bare sige, at jeg er nået den alder, så det er helt i orden, det du siger. Men jeg bare mindre jeg også. Husk nu, at jeg har 20 års erfaring. Jeg ved godt, hvor I sad henne i 98. Jeg ved også godt, hvor man sad henne op igennem 0'erne og 10'erne. Så skulle vi nu ikke blive enige om, i stedet for, at vi har et fælles ansvar her. For jeg kan godt huske, hvordan flertallet så ud, det kan du sikkert også.
Det var ikke sådan, at man bare satte sig ned og sagde, nu synes jeg, vi skal have mere kvælstof til landbrug. Så skreg et flertal i Folketinget. Det er en god idé. Det er jo ikke det, der skete, venner. Det ved vi jo alle sammen godt. Der var jo helt andre synspunkter, og jeg er også nødt til at sige, at fødevare og landbrug kan jeg jo godt huske både vandmiljøforhandlingerne 2 og 3, og de synspunkter, der blev nævnt. Men jeg gider ikke huske det, for jeg kan ikke bruge det til noget, for det er en tid, der har været. Og derfor er jeg bare nødt til at sige, ja, vi bliver alle klogere forhåbentlig, og vi får en erfaring, men det er altså fælles gods. Og så tager jeg gerne ansvaret for, i hvert fald en del af det, der skete i 10 år. Nu er det nok også lidt andre, der vil tage æren af det. Men altså, jeg siger det bare, det gør jeg gerne. Troels, havde du en kommentar? Nå, du så bare sådan ud. Aksen. Vi første gang var i Folketinget, havde vi fra det Sønderjyske land med et møde med 26 politikere, som H.C. Schmidt sørgede for, at vi fik. Og da vi med Ugild og Helle Lorentzens dokumentation fremlagde tingene, så var de alligevel rystet på Fritzner over. Når vi spørger, hvordan kunne vi godkende det, jamen det har man gjort for Landbrug Fødevare. Ikke fordi vi skal blive ved med at fnidre i alt det her, men vi må også være realistikere og sige, hvordan kommer vi videre uden omkring de ting der. Når Troels siger, vi har selv sagt ja til vores swap, en landmand, kan han tage stilling til de 1000 ting, vi skal uden at rådgive sig? Med bankfolk, med vores rådgiver på vores center. Det kan vi ikke. Til Hans Christian Schmidt, hvis det her skal fungere, landbrug som erhverv, så skal vi over i Erhvervsministeriet. Så lader Dan Jørgensen passe hans leverpostej og katter og sex, og hvad han går op i. Vores politikere, de får jo ofte udskæld. Jeg har jo rost nogle af dem. H.C. Schmidt, Bonsen og Mette Bock. Vi har holdt adskillige møder om søndagen. Flemming Fugle og Annette kører fra Nordjylland ned til den gamle grænse og holder langt møde, hvor vi prøver på at planlægge beslutningsforslag. Så der er nogen, der kæmper. Og jeg har fået lov til ved Bonnesen at komme til Fødeudvalget med Tamsen, som sidder og styrer det i Flensborg. Så vi er på for mange vinkler, og uden de politikere, der åbner de døre for os, og der er det Bonnesen og H.C. Schmidt, der gør det, så kommer vi altså ingen steder. Så de arbejder også og tager telefonen. Og Hans Christian Schmidt har fået en større postkasse, fordi det, jeg fyldte i de sidste 3 år, de kunne ikke være det, så jeg nogle gange måtte smide i garagen. Tak. Ja, jeg synes, at vi stopper debatten her. Det er gået flot. Allerførst, så er der vin til Troels Troelsen, og var det ikke 9 flasker, vi var oppe på?